Det er altså den store onde sommerfugl i maven, når man kører afsted der. Ja, det tror jeg på, ikke? Eller man sætter sig. Hvad var det sejt. Det er jo halvvejs nedad, der hvor den virkelig dog tager frem, ikke? Så er turen færdig. Ja, det er til at uddrage. Men det er kun der, det blåer, altså. Det er skudt afsted. Det der, det er... Det er bare din morfar. På det toget er det, ikke? Det er morfar. Og så er det først lige det der, hvor jeg ikke har vej til noget. Men det er så hurtigt. Lad os lige prøve. Det er pissepægt det der. Kom, gang. Ja. Og så er det den gang,